Okay, det er okay. Kom igen. Jamen, jeg kan ikke lige hverken til eller kaffe, så det smager. Jeg kan også godt hente en gang kogende vand, så lad os bare hælde over mig og stå og dup. Jeg ikke, bare, jeg mener bare, at det var bønder, der sagde. Hold. Ja, det er sgu i orden. For helvede, gutter. Ja! Ja, det er sgu også okay, det der. Ej. Kom igen, Larsen! Godt lige nu. Første gang. Nej. Det er første gang til Hagge. Spiller godt lige. Han skulle 10 gange trække op. Og fører!
Nej! Thank you.